Hej. Godmorgen. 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 Værsgo. Undskyld, jeg er lidt forsinket. Det er okay. Lad os komme i gang. Mit navn er Monika, og jeg er virksomhedens HR-ansvarlig. Hvad hedder du? Louisa. Og dit efternavn? Vidal. Okay, Louisa. Hvorfor vil du gerne søge dette job? Jeg har brug for penge. Du har brug for penge? Ja, okay. Har du erfaring fra tidligere ansættelser? Ja, jeg har lavet andre ting. Okay, så hvilke typer færdigheder har du tilegnet dig? Jeg arbejdede bare. Ja, jeg vil bare gerne arbejde. Kan du godt lide at arbejde i team? Ikke rigtigt. Kan du så ikke lide at arbejde med andre mennesker? Nej, jeg kan bedst lide at arbejde alene. Okay. Har du ellers nogle spørgsmål til os? Ja, hvor meget får jeg i løn? Okay, for denne stilling vil vi starte med at betale 50 kroner i timen. Og vi skal bruge nogen, der kan arbejde fra onsdag til søndag. Det er ikke så godt. Hvad er ikke så godt? Lønnen. Til at starte med, har vi brug for at vide, om du har erfaring. Så det er, hvad vi kan tilbyde som startløn. Okay, ja. Jeg skal nok give besked, om der er noget, jeg kunne tænke mig. Lad os afslutte samtalen her. Hej, hej. Tak for din tid.